Det er, når man dør. Hvornår dør man? Når man bliver gammel. Så dør man. Man kan også dø af kræft. Og man kan også dø, hvis man er i krig. Hvorfor skal man dø? For man skal dø, fordi hvis man ikke dør, så bliver der bare alt for mange mennesker på jorden, der bare bliver født. Så bliver vi bare helt fyldt op, og hvor skal vi så være henne? Hvor skal vi alle sammen være henne? Der er også nogen, der ikke føler, at de gør noget på jorden, så de begår selvmord. Der er nogen, der føler, at hvad laver jeg her? Jeg gør jo ikke noget for nogen. Hvad betyder jeg for nogen? Der så kommer sjælen op i himlen, og så er man sammen med nogle andre. Hvad er sjælen? Sjælen, det er noget, der er inde i en. Kan man se den? Nej. Når man dør, kommer man op i himlen sammen med sin familie og deroppe. Og så lever man bare deroppe i stedet for at leve på jorden. Kigger man ud til sin familie, der ikke dør. Jeg tror ikke, jeg kommer op i himlen. Jeg tror bare, jeg bliver født igen. Som en anden person, eller som et dyr, eller noget. Uden sjælen kan vi jo ikke leve. Så hvis vi mister den, så flyver den op eller ned. Og så også, fordi vi ikke har noget inde i os, som jo er sjælen, så kan vi ikke styre os selv, og så lige pludselig falder vi om. Hvad med alt det, man har tænkt og følt og sådan noget igennem hele sit liv? Hvor bliver det af? Jeg tror, at det sådan, måske går i stykker lidt. Når man dør, så kan man selv vælge. Eller inden man dør, kan man vælge, om man vil begraves eller brændes. Og hvad bliver der af sjælen? Bliver den ved med at være? Altså, hvis man bliver brændt, så bliver sjælen også brændt. Så asken, den smider man nogle gange ud i vandet. Og hvis man bliver begravet, så rører man ned i jorden, og så efter 20 år, så rådner kisten, for den er jo lavet af træ. Og så kan alle de ting nede i jorden spise kroppen.